meget nyt at høre, og nok noget, der kan virke komisk, og man kan måske komme til at grine lidt. Og det er helt i orden. Så derfor den næste sang, eller den næste arie, jeg vil synge, er faktisk kaldet Latter-arie. Så nu vil jeg grine lidt med jer. Så I kan hælde ind. Den er fra en opera, der hedder Flagermusen, som er skrevet af en anden Strauss-komponist. De er ikke i familie, det her det er Johann Strauss. Og det er altså tjenestepigen Adele, som er taget til bal og er klædt i en flot balkjole med maske på. Og normalt har hun jo bare tjenestepigetøj på. Men hun møder altså sin herre til det her bal, og han kan slet ikke genkende hende. Og han behandler hende på en helt anden måde end normalt, fordi hun er jo en smuk pige. Og det morer hun så meget over, at hun lige pludselig har en magt over ham, som hun ikke er vant til. 아, 잡아주는 거. 크게 말해. Hvor findes en anker som mener? Den hånd her er alt for fin. Sånn tøye og tårnyre, sånn sprog kan jeg bedøre. Det har med garanti av noen tjenestepige. Det har med garanti av noen tjenestepige. En sier ganske overfra.
livet er fortalt, så se på min figur. Brug bare monoklen og kigger, og tager det mod soklene blikker. Mon ikke er for mig dem forvilder. Gør det, dem heller fri af deres tjeneste pli. Gør det, dem heller fri af deres tjeneste pli. Kun hendes billede se de kan, hvor komisk for en gentleman. Meget komisk, klassen derhenne, jeg kan bare lide at sige meget komisk, klassen derhenne. Ja, komisk her, Marke, er din.